number 18. In blue, Greg Hancock. In white, Thomas Gollock. In red, Jaroslav Hampel. And in yellow, Peter Leung. Heat number 18. Følge verdensmester Greg Hancock har altså 7 point med sig ud til dette heat i den blå hjelmfarve, og i hvid er det altså Gollock også godt på vej mod semifinalerne med en eventuel heatsejr. Her har 6 point med sig. Lad os se heat nummer 18. Og kommer de kommer der stadig her, lad os se. Det røde hjelmfarve, det er rød, så kommer Greg, nej, det er rød hjelmfarve, det er Jaroslav Hampel. Hvad er der dog sket? Hampel har 0 point med sig ud til dette heat. Og jeg skal sætte lige over for, at der er kommet gang i maskineriet her hos Hampel. Kun udgår. Det er Peter Leung, som er udgået. Men vi er altså Jarek Hampel i front til at få en Greg Hancock. Ja, 0 point inden dette heat. Altså til en heatsejr. Lidt sent at komme i gang, men alligevel. Sidste omgang, stadigvæk altså Hampel foran Hancock. Hancock kigger ned, som om der er lidt problemer med maskineriet. Men det ser ikke ud til, at der er fart nok over maskineriet her. Ligger der til at sikre sig 2 point her. Verdensmester Greg Hancock. Men det bliver en heatsejr til Jaroslav Hampel.